årets maler. Så malerne, er I klar derude? Og til at præsentere finalisterne i denne kategori, skal jeg byde velkommen til Kenneth Johansen, administrerende direktør hos Beckers Maling, og skuespiller Pau Henriksen. Jeg er ikke så høj, så jeg er nødt til at tage den her. Jeg skal lige sige, at jeg tror faktisk, der sidder nogle malere, der er lidt skuffet over det her med, at du ikke annoncerede, maler søger kærlighed. Det kunne vi godt have gjort. Ja, det kunne du godt have gjort. Er der nogle malere, der søger kærlighed? Seriøst, op med lappen. Er der nogle malere, der søger kærlighed herinde? Der er en lige dernede. Det snakker vi lige om bagefter. Ja. Kan du bare se, der er til to sæsoner? Ja, det er vi nødt til. Ja, det er vi nødt til. Ja. Og Tino, det er faktisk 9 gange, Becker har stået her på scenen i cirkusbygningen. Og Pau også, han har været 12 Pau, gange. Pau, ja, han var der før vi startede. Det er faktisk rigtigt. Pau har været rigtig mange gange, også sammen med mig. Men 9 gange har vi stået her, og det er jo en fornøjelse at stå her som malerfagets grønne samarbejdspartner. Så for at gøre det kort, så hvis du siger Becker til din maler, så får du maling med omtanke og den gode kvalitet. Pau, du har noget, du vil sige også? Ja. Jeg vil bare gerne sige, at jeg er rigtig stolt over at skulle få lov til at være med til at uddele den her pris. Jeg synes jo, malerfaget er lidt undervurderet i forhold til, at hver gang man ser et boligprogram, så bliver der altid sagt, at maling, det kan man jo selv klare. Og det er fuldstændig rigtigt. Man kan også selv klare VVS-arbejde og lægge sit eget tag. Resultatet bliver fandme bare derefter. Så jeg synes lige i denne her lejlighed skulle hylde dem, der kan finde ud af at male. Sådan. Og årets finalister er årets maler med 2-4 ansatte. Præsenteres her i samarbejde med Beckers. Og finalisterne er Krillesen og Sørensen. Det er maleren. DB-maleren, malerfirmaet Lene Andersen, Molanders malerfirma, Møllers malerfirma. Og vinderen er... I kategorien 2-4 ansatte. Årets maler 21. Krillesen. Og Sørensen. Er de her? Ja, de er der. De er der oppe bag på fjerde vogndæk. Vi skal tilbage til et firma, der blev etableret i 2006. Og håndterer faktisk alle slags maleropgaver. Det er sgu meget godt tænkt. Årets maler med 2-4 ansatte. Her kommer de to af dem. Grillsen og Sørensen. Giv dem en rigtig, rigtig stor hånd. Jeg vil bare takke en, og det er min kone, der sidder deroppe, Mia. Uden dig, så er det sgu nok aldrig gået. Og så tak alle sammen.